Vi står ved et vendepunkt. Måske en af de største, historien har kendt. Hvem tror du egentlig, du er? Jeg taler ikke samme sprog som de andre politikere. For dem er jeg bare en dum digterpræst. En rød tråd i Grundtvigs liv er en trang til at udbrede frihed, mangfoldighed. Ved jeg det med om at give min bud på, hvordan man vælter kongen? Ja. Du har indledt et forhold til fruen på Rønnebæs hold. Hvad bilder du dig ind? Har du kaldt kirken for et svindelforetagende? Ah! Hvem var Grundtvig? Anden verdenskrig raser. Alla combatteva a padre per duce. Tu finirai morto! Signorina? Og en enlig mor må kæmpe for at overleve krigens rædsler. Lei casa è stata colpita? Distrutta. Alle rose! Dove gli uomini? Ci stanno, stanno in guerra. Se serien En mors krig og kærlighed i morgen på DR2 og lige nu på DRTV. I mit program Tæt på sandheden, som jeg altid har været på, skal vi tale om falske Mette Frederiksen og Støjberg og Vandopslags idiotiske alliance, og så får jeg besøg af en fortryllet guitar. Det er lige nu på DRTV og i aften kl. 21 her på DR2. Ja? Altså, Tore, den her...